Vi skal prøve at se lidt nærmere på rimandsummer, som giver en fortolkning af, eller forklarer, hvorfor et integral på den her form fra a op til b over funktionen f af x, at den værdi v, det svarer til arealet under kurven mellem de to endepunkter A og B. Men lad os lige prøve at se, hvordan vi kan skrive det op sådan lidt mere formelt. Udgangspunktet er, at vi har et almindeligt koordinatsystem. X'en er den ene akse, og så har vi funktionsværdien op ad den anden. Og så er vores funktion f af x, hvordan den ændrer sig ud af x-aksen. Så det er noget i stil med så simpelt, som man overhovedet kan gøre det. Så hvis man nu forestiller sig, at man har den her funktion, og man gerne vil finde ud af, jamen, hvad er arealet under kurven her, så kan man forestille sig, at man har det her startpunkt A, og man har et slutpunkt B. Så skal vi finde ud af, hvad er arealet herinde. Og en måde, man kan gøre det på, og som den vi skal se nærmere på, det er, at man tager nogle punkter undervejs. Man starter med herover og siger, jamen A, det giver vi også navnet x1. Og så et andet punkt herude, jamen det kalder vi så x2. Så kan vi have x3 her. Sådan at vi har forskellige punkter undervejs, hvor vi har mulighed for at bestemme funktionens værdi. Lad os bare sige, der er en x6 her, og så har vi x7 herovre. Det vi så skal gøre, det er inden for hvert af de her intervaller, så skal vi finde en værdi af funktionen, som vi så beregner. Og jeg prøver lige at tegne det ind med en anden farve, fordi så bliver det ikke helt så gnidret. Så i hvert interval, der skal vi så have en værdi, i det her tilfælde x1 stjerne, som vi siger, jamen arealet af det her interval, det er bredden af intervallet gange med funktionsværdien i den her a1 stjerne. Tilsvarende i det næste interval, så har vi en ny værdi, x2 stjerne, hvor funktionsværdien så lægger derop, og jamen det kan vi så gøre videre hele vejen hen, så vi har x3 stjerne. Og lad os bare fortsætte. X4 stjerne. Så lægger jeg her omtrent. Og x5. Og lige nu der stiller vi ikke nogen krav til, hvordan de her punkter er udvalgt. Vi siger bare, at de kan udvælges. Så langt så godt. Nu har vi fået taget vores funktion, og så har vi delt den op i nogle små bidder. Og så skal vi have lagt alle de her bidder sammen, for at finde ud af, hvad er arealet af den her størrelse. Og det kan man beskrive ved hjælp af, eller på den måde, som Riemann gjorde, som siger, jamen, at arealet, det givet ved et stort r, det afhænger af funktionen, og det afhænger af p, en såkaldt partitionering af det her område, som siger, hvordan har vi opdelt de her størrelser. Og så er det ellers bare at starte fra en kant af. Arealet er den første, det må være forskellen mellem x2 minus x1, fordi det er bredden, og så skal vi så gange med højden af den her kasse, og det er den her f af x1, altså ved højden af kassen er funktionsværdien ved x1 stjerne, så det er den der her. Så skal vi så lægge det tilsvarende til for f af x2 stjerne gange med x3 minus x2
Og det kan man ellers bare fortsætte med for samtlige af de her intervaller. Jeg ser ikke nogen idé i, at jeg skriver det fuldt ud. Vi kan også vælge at skrive det lidt mere kompakt ved hjælp af en summation, som siger, at vi starter med, at i har en værdi på 1 og går op til n, hvor n så er, hvor mange af de her intervaller, vi har haft fat i, eller egentlig i. Og det vi så skal gøre, det er, at vi skal bestemme f af x i minus 1 stjerne. Det var det, der svarede her til den første del. Og så skal vi ellers tage f eller x i minus x i minus 1 for at få de her to til at stemme overens. Og det skal vi så gøre for alle de segmenter, vi har delt op i her. Og i det her tilfælde, der har vi så den højeste værdi, vi når på, det er 7. Så vi må have 6 segmenter, fordi vi starter med den første. Så langt, så godt. Den her partitionering vil så give et bedre og bedre bud på, hvad arealet under den her graf er mellem A og B, jo flere dele vi deler den op i. Men vi har to andre ting, vi også kan vælge at se på, inden vi får det hele til at hænge sammen. Den første, det er, at vi skal se på en oversum. Og det skal egentlig forstås sådan, at hvis man har en funktion her, som er opdelt i nogle intervaller, nu tegner jeg ikke lige alle de der stjerner ind, så når man skal vælge de her x-stjerne, så vælger man dem for den højeste værdi i intervallet. Der var en her, og der var en herover, og så videre. Og på den måde, så får man så stort et areal som muligt fra den ene grænse op til den anden grænse. Og vi kan skrive det helt formelt med, at man vælger den her x i stjerne, således at f af x i stjerne er maksimal. I det her interval. Så havde vi fra x i minus 1 til x i. Så vi skal stadigvæk opfylde kravet om, at x i stjerne skal ligge inden for det her rigtige interval, men vi skal finde den størst mulige værdi af f af x inden for det interval. Når man har en oversum, så er det meget tilbøjeligt også at lave det tilsvarende bare med en undersum. Og den går egentlig ud på stort set det samme, bortset fra at man vælger den mindst mulige værdi, man kan slippe afsted med. Jeg må hellere lige skrive undersum. Og det er så det, jeg har prøvet at tegne ind på figuren her. Og strategien er her at vælge xi stjerne, således at f af xi minimeres. Og så er det så, der er lige en ting, jeg har glemt at sige. Oversummen skriver man typisk som u af den her funktion og partitionering. Og tilsvarende med undersummen, den kalder vi for L, for lower, og igen med F og P. Godt. Og nu har vi egentlig alle brikkerne på plads, til vi kan se på sammenhængen mellem det bestemte integral og Riemannsummer.
Yes. Så det man kan gøre, det man så siger, det er, at hvis man har et integral fra a, der går op til b, den her funktion fx dx, så vil værdien af den her, af det her integral være det samme som grænsen, hvor vi ser på antallet af opdelinger, at det bliver uendelig stort, og så har vi, at finheden, den skal jeg lige komme tilbage til, hvad det egentlig er, hvor finheden går til 0. At hvis vi ser på grænseværdien af den her størrelse, altså den her grænse, hvor n bliver uendelig og finheden 0, er Riemannsummen af f, eller r af f, p, hvor f er funktionen og p er opdelingen. N, det er antal intervaller. Og finheden, det er bredden af det bredeste interval. Eller det største interval. Og så kan vi også skrive det her på en lidt anden måde. Nemlig at det her integral, vi har herover, igen vores f af x af dx, det er cirka lige med r af f, p ved stor n og lille finhed. Sådan der. En anden måde at bestemme den her værdi på, ja, det er ved at sige, jamen okay, selve værdien af det her, den skal i hvert fald være større end vores undersum, den her f af p. Så er det igen vores integrale. Som så igen skal være mindre end vores oversum. Sådan der. Det er opfyldt med den måde, vi arbejder med integraler på. Og ja. Så hvis vi i stedet for det her, så skriver vi Riemannsummen i midten. Hvis man vælger at se på grænserne, hvor at ja, hvor vi får uendelig mange opdelinger, og finheden bliver 0, eller går mod 0, så vil værdien af den nedre grænse og den øvre grænse være præcis det samme som integralens værdi. Altså det er bare tre forskellige måder at bestemme det forskellige, eller integrals værdi på. Forskellen mellem den nedre og den øvre grænse, det er, eller den får vi at se, når finheden er større end 0, altså vi ikke har delt den op i uendelig små intervaller hele vejen hen. Og det var det, jeg lige ville sige omkring Riemannsummer, og hvordan det relaterer sig til arealet af, eller arealet under en kurve.